alle landkrabber. TF2! I dag skal vi spille noget TF2. Vi er sniper. Vi kan altid skifte klasse. Ja, vi kan altid skifte klasse, men vi er sniper med startergearet, fordi at vi ikke rigtig har nogen ting til sniperen. Altså, hjemme hos mig har jeg. Ja, men vi spiller på min. Så. Ja. Gå på vi tager lige teleporteren her. Hvad laver den der ingeniør? Det ved jeg ikke. Han prøver nok at finde et sted, han kan sætte sig. Hvad laver du? Jeg ved godt, at det måske bliver lidt kedeligt, fordi at der er ikke rigtig noget at lave som sniper, hvis man skal filme det. Prøv at gå over der kan sniperen der faktisk. Prøv lige at gå herhen og se, om jeg kan Det nogen det. Få noget godt. Skal vi ikke skifte klasse? Vi skifter klasse til noget, der er sådan lidt mere spændende at se på. Ja, vi skifter til... Skal vi ikke skifte til Demomand? Hvis han overhovedet hedder Demomand. Jeg kan ikke rigtig huske, om det er ham der er Demomand eller ham. Ja, Demomand. Ja. Fordi der har vi det her. Og der er man virkelig OP. OP! OP! OP. Ja, OP. Du gik lige forbi teleporteren. Jamen, jeg vil et andet sted. Okay, jeg vil faktisk det samme sted hen, men... Du tjekker lige efter buff på vejen. Ja, det kan jeg. Jeg så en buff. Fordi at jeg har virkelig brug... Ja, der er en buff lige der. Lige buff. Hvad er det nu, den der gør overhovedet? Jeg mener, det er en power-up, hvis... Ja, jeg tror, jeg finder det noget buff. Man skal ikke bare tage de buffs, man finder. Det er ikke en god taktik. Fordi så får man en buff, man overhovedet kan bruge til noget. Slimer. Selvom du overhovedet ikke kan bruge det. Han var bange. Oh my god, prøv at se det der. Bare vi kunne gentage det der slow motion og sætte en pil ind. Jeg skal nok finde et redigeringsprogram, der kan det. Teleporter. P. Oh my god, han kan stave. TP. Elite Game Boy Shark. Mellemrum. Teleporter. Du ved godt, der i andre lande er der ikke ø. Ja, det ved jeg godt. Det er derfor. Hvad er det der for et skyd nogle ting nogen der imod ham. Og nu afsendt dem. Okay. Tag svær frem. Jeg tager mit sværd frem og begynder at kæmpe. Du ved godt, du går mod din egen base. Ja. Det vidste jeg faktisk ikke. Det er derfor, jeg gør det. Jeg er slem. Vent, han var en spy! Det var bare sådan en spider bare der stille, og så var det faktisk en rød spider, og så dræbte du ham. Ja, jeg ved ikke, men jeg one-shottede ham, så det er vel ikke shot, men one-hittede ham. Tror jeg nok. Må jeg spille? Næste gang jeg dør. Okay. Det er altid sådan, man finder ud af tingene. Må jeg spille? Næste gang jeg dør. Sing! I will live. Okay. Alle sammen, jeg er død. Og du får også lidt liv. Tag noget liv.
Nej, jeg får ikke ekstra liv. Jo, det fik jeg faktisk. Nu må du ikke dø. Nej, jeg må ikke dø. For den er buff for OP. Ja, den er. I starten, når man er ham her. Min tur. Okay. Det er ham igen. Han er min fjende. Og nu er det Andreas, der spiller. Og nu skifter vi til Engineer. Så er lige ham der. Yes. Den. Din. Hvad er det for en? Andreas kan virkelig godt lide Engineer. Især med mit nye shotgun til ham. Det er faktisk en af de bedste guns. Mit nye shotgun. Jeg er ret heldig med det der med guns. Jeg skulle lige flytte den til lakken. Hvad har du til at sige det, til dit forsvar? At der er rodet. Oh shit. Bloody hell. Nej, jeg bliver angrebet. Nej. Ej, seriøst, stop. Nej. Ej, helt seriøst. Nej. Ellers så tager headsetet på. Ellers så tager headsetet på. Nej, det gør du ikke. Okay. Kan jeg ikke sætte en teleporter der? Teleporter. I don't have enough metal. Sæt den 0. Nej. Jeg gider da ikke at sætte den ned. Det her er meget bedre. Hvad har du til at sige til dit forsvar? At der er meget rodet herinde. You don't have enough metal. Ja. I don't. Then die. Then I will kill all of my machines. What the fuck? But Jeg mødte den teleporteret lige herover. Jeg skulle nok have brugt den der på. Jeg tænkte nok, det var en spy. Der er ikke en enkelt ingeniør, der bare vil gå rundt ved en sindssyg, der er i gang med at dø. Han vil selvfølgelig reparere den. du mener, han ikke var en ingeniør, men en rød spy. Ja, pølse. Dun, dun, Det seneste nye. Fra nu af er alle spies i Team Fortress 2 forvandlet til spypølser. Spypølser. Ej, det er faktisk godt fundet på det der. Og jeg har kun buffen. The king of the engineers. Of the engineers. Jeg tror, at når du lige dør, og det gør... Oh my. Okay. I am the king. Jamen, du skal ikke hele tiden skrige ind i mikrofonen, vel? Okay. Nå, men skal vi ikke afslutte den her episode af Team Fortress 2? Også kaldet TF2. Og jeg har en ny bare-intro. Krab. Okay, vi ses.